Se, nu er vi i bunker 1, det første 130 flaskers rum på højre hånd. Der er aldrig kommet noget mærke på heroppe, fordi det er jo et forholdsvis nyt rum. Og der er en samling, og hvor vi ikke har kunne få fat i den, der er det. Så nu bryder vi det op og tager det med ud til bunkeren ude i Gentofte. Og så håber vi, at ejeren dukker op med nøglen til den her løje, til den her lås på et tidspunkt. Så gør det, så det her går nedad. Så den her nøgle, den gemmer vi lige, eller lås gemmer vi lige, så når den der ejer vinen, skal altså helst have nøglen der til. Så herinde, der ligger der faktisk noget god begonje. Noget mere god begonje. Mere af den samme. Mere af den samme her. Lidt mere af den samme. Kommer ind, der ser lidt anderledes ud her. Hvad står der? Jeg lige skal ligne sådan et tysk stempel, det der. For meget. Det har sikkert været tysk på et tidspunkt. Noget mere. God ud, begynd jeg. Hvad synes du egentlig også? Klute Rock. Der har vi været sådan noget. Hedder det Grosch? Der er lige lidt fransk undervisning her. Der er lidt mere Klute Rock. Champagne, der har vi sgu også været. Ja. Den var der en af før, der var en mere, men indtil kan jeg kende det igen. Og der er også en mere af de der med det sjove tyske mærke på. Det er mere af det der. Og det bliver tung kast, den her. Ja, det gør det. Så det var så den sidste løse flaske. Prøv lige at finde herinde. Der står sådan noget med nummer på. Der er en kasse her med tre flasker i. Skal vi lige løfte den op, så vi kan se, hvad det er. Pinkus. Så tager vi nogle af de løs, der ligger hernede. Philipson wine. Det er lidt også et forbud mod at have liggende her. Det er nok derfor, han har vendt navnet ned af. Så det var en løs. Så er der en kalde, som er lukket, hvor der står 15 på. Kan vi se, hvad der står der? Der står 6 flasker af sådan der. Og så er der en flaske ved. Den har været lukket. Men den er ikke helt andet, kun fem. Eller det er også noget tysk. Det kan jeg simpelthen ikke. Et eller andet. Det kan jeg ikke se. Det er lige sammen. Fem af dem. Og så er der nogle flere løse flasker her, så nu skal jeg faktisk lige have sådan en, jeg kan proppe dem ned i. Der står en lige der. Yes. Og den skal jeg bruge en mere af. Tak skal du have, så er jeg klar igen. Det bliver være flimmeri, det her. Hvad står det her? Baron. Kan du se den? Ja. Det er der med til. Dem kommer der en masse af her, når jeg ser. Der er en, der har været på vist. Louise. På indkøb over i Philipsen. Ja.
håber ikke, han tror på alle hans førpriser. Det er jo nemt at sige 200 kroner minus 100%. Ja. Det er jo det samme alle sammen. Er det ikke det? Yes. Dem alle sammen. Resten det er dem der. Der er 6 mere. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Er dem der. Sådan. Lukker vi her.